Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Skorstene eller eventyrstoppe. Ja, næsten ligegyldigt hvilken navn man bruger om de her formationer, der er lavet ud af gammel, størknet lava, så ser de fantastiske ud. Og når man så kigger efter og ser, der er huller inde i dem, så ved man, der gemmer sig også ting inde under dem, inde i dem. Det her, det er Kappadokien, og jeg glæder mig helt vildt til at komme ud og udforske området. Gøreme by, som ligger herinde i dalen, er faktisk et helt highlight bare i sig selv, fordi landsbyen ligger herinde imellem de her fantastiske formationer i tufsten, og landsbyen i sig selv er også et rigtig hyggeligt sted. Hvis man står rigtig tidligt op her om morgenen, så ud over hele byen og hele dalen, der kan man se de her skønne balloner, der svæver rundt, og man kan ligesom høre dem i baggrunden, hver gang piloten tænder for brænderen. Gøreme Open Air Museum er måske Kappadokiens største seværdighed. Faktisk er det hele Gøremedalen, der er omdannet til et stort museum med Kappadokiens smukkeste bemalede kirker. De er over 1000 år gamle, fra dengang kristne levede i hulerne og videre fortalte Bibelens historier i farver, kunst og billeder. Kirkernes rum er egentlig nærmest beregnet som en bog i sten og malerier, og specielt lige herinde i begyndelsen af kirken. Hvis man kigger op i loftet, så er det faktisk det heroppe, det er hele Bibelen fortalt i billeder. Når man nu er i Tyrkiet, så skal man selvfølgelig spise rigtig god tyrkisk mad, fordi det er fantastisk. Men når man så også er i Kappadokien, så kan man spise inde i de her restauranter, som gemmer sig inde i hulerne, inde i klipperne. Ilara-dalen er med sin frodighed et modstykke til det meste af Kappadokien. Det er Tyrkiets Grand Canyon, og nede mellem de over 100 meter høje klippesider løber der en forfriskende flod. Det er ikke noget under, at de kristne samfund i gamle dage slog sig ned her i dalen. Så hvad end du er til skøn natur eller til spændende gammel kultur, så er Ilara-dalen bestemt et besøg værd. Så fredfyldt her. Vandet der bare bruser stille og roligt hernede igennem dalen. Man kan høre et par enkelte fugle rundt omkring. Og så stå lidt under skyggen herinde, og så bare kigge op på klippesiderne. Så er det blevet tid til at komme ned under jorden, og der findes faktisk flere forskellige underjordiske byer her i Kappadokien. Men Derinkuyu, det er den, der ligger herinde, og det skulle være en af de allerstørste, så jeg vil smutte ned under jorden. Traditionen med at lave lerkrukker stammer faktisk helt tilbage til for flere tusind år siden, men den bruges stadig den dag i dag. Og en af de ting, som har holdt fast op til moderne tid, det er, at det er far, der lærer søn det, og det er sønnen, som er ved at lave det, og faren forklarer mig, hvordan det gøres, og hvor besværligt det kan være, men også hvor smukt det kan blive, når det bliver færdigt. Man kan simpelthen se hele produktionen, der starter med den rå tallerken, så lidt mønster, lidt farver, og så selve glasuren, der gør den fuldstændig glat. Så her på en tallerken kan man simpelthen følge hele processen fra start til slut. Når man kommer ind og ser de færdige produkter, så er der simpelthen de mest fantastiske, helt fra hittiternes periode, så er der de blå, og der er de forskellige farver. Men hvad jeg måske har faldet mest for, det er herinde, hvor det er familiens design. Det er et skønt, smukt, delikat design, hvor hver generation tilføjer sin egen lille fantasi, sit eget lille billede. Så er lysene ved at blive tændt ud over Gøreme, og aftenen er faldet på. Jeg har fået bestilt mig min sidste omgang shish kebab, for det er nemlig desværre min sidste aften i Kappadokien, men det har simpelthen været en fantastisk oplevelse at være her.
Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.